Hej, jeg hedder Danny og kommer fra Lektie Online. For at gøre det nemmere for dig at dele en længere tekst på Lektie Online, som f.eks. en dansk stil eller en engelsk stil med din lektiehjælper, så vil jeg i denne video vise dig, hvordan du kan gøre det på internettet ved hjælp af Google Docs. Det eksempel, jeg vil vise dig, er et eksempel med en dansk stil, som jeg har lavet. For at bruge Google Docs skal du have en såkaldt Google-konto. En Google-konto er gratis at oprette og gratis at bruge. Du kan eventuelt se Lektie Onlines videointroduktion til, hvordan du opretter en Google-konto. Jeg har allerede oprettet en Google-konto og går derfor direkte til Google Docs på internettet ved at skrive docs.google.com i adressefeltet i min browser. For at komme i gang med Google Docs skal jeg nu skrive den e-mailadresse, jeg brugte, da jeg oprettede min Google-konto, og efterfølgende den adgangskode, jeg brugte. Og så klikker jeg på Login. Første gang du er på Google Docs, vil jeg anbefale dig at gå op i højre hjørne og klikke på Settings. Og derefter Documents Settings. Under fanebladet General kan du vælge dansk ud for Language, og hvis du befinder dig i Danmark, kan du vælge Copenhagen som tidszone. Under fanebladet Editing vil jeg foreslå dig, at du sætter flueben der, hvor der står New Version of Google Documents. Ved at gøre det, der får du adgang til nogle af de nyeste funktionaliteter på Google Docs. Derefter klikker du på Save og vender tilbage til oversigten. Det er muligt, at du skal klikke på Opdater heroppe, for at de nye indstillinger træder i kraft. Det du ser her nu, er en oversigt, der viser de dokumenter, du senest har lavet ændringer i. Her kan vi for eksempel se en invitation til min fødselsdag, som jeg lavede her i går. Når jeg klikker på den, så åbner den i et nyt vindue eller i et nyt faneblad. I mit tilfælde åbner den i et nyt vindue. Som du måske allerede har lagt mærke til, så minder opsætningen rigtig meget om den, vi kender fra Word. Der er en menulinje, og her er en værktøjslinje. Hvis vi starter med værktøjslinjen, så kan vi se, at vi kan markere noget tekst hernede, og så kan vi lave nogle ændringer. Vi kan fx gøre teksten fed, eller vi kan give teksten en anden farve. Vi kan sætte links ind. Vi kan sætte billeder ind. Vi kan sætte punktopstillinger ind. Og så videre og så videre derhen af. Oppe under menulinjen, der findes der også de fleste af de kendte funktioner. Klip, kopiere, sæt ind. Forskellige ting, man kan indsætte. Og du kan også sætte en tabel ind, hvis du vil. Men det jeg skulle nu, det var at vise jer, hvordan jeg deler en dansk stil med min lektiehjælper. Så derfor lukker jeg vinduet og vender tilbage til oversigten. Jeg har skrevet noget på min stil i forvejen, og skal nu blot have den ud på Google Docs og ligge, så den kan blive tilgængelig for lektiehjælperen. Det kan jeg enten gøre ved at uploade den stil, jeg har liggende på min computer, eller ved at kopiere indholdet af stilen ind i et tomt dokument, som jeg opretter på Google Docs. Jeg vil starte med at vise dig, hvordan du kan oprette et tomt dokument og kopiere din stil ind her. Klik på Opret ny. Klik på Dokument. Og så åbner der sig et nyt faneblad eller et nyt vindue med et tomt dokument. Derefter kan du åbne din danske stil. Markere teksten. Så kan du kopiere teksten, vende tilbage til Google Docs og sætte den ind
ved hjælp af Ctrl-V. Det kan godt være, der følger noget ekstra information med her, men det kan du bare slette. Herefter kan du gemme dokumentet ved at klikke på Ikke navngivet dokument og navngive dokumentet. For eksempel dansk stil. Hvis jeg lukker vinduet nu og vender tilbage til oversigten, kan jeg se, at det nye dokument dansk stil nu er at finde på oversigten. Hvis jeg åbner filen nu ved at klikke på den, kan jeg redigere i den, men lige nu vil jeg hellere sætte et flueben her og vælge at slette den. I stedet vil jeg nu vise, hvordan jeg uploader min danske stil til Google Docs. For at uploade min fil, skal jeg klikke på Upload. Klik så på Vælg filer til upload. Og ved hjælp af den boks, der kommer frem, kan du lokalisere og vælge den fil, du gerne vil uploade. Min ligger her på skrivebordet og hedder dansk stil. Jeg markerer filen og klikker på Åbn. Derefter går du ned i bunden og klikker på Start Upload. Efter et kort øjeblik får du besked om, at filen er uploadet, og du kan så vende tilbage til oversigten ved at klikke på Tilbage til Google Dokumenter. Nu kan du se, at filen dansk stil ligger i oversigten. Klik på filen for at åbne den. Nu vil jeg vise dig, hvordan du kan dele filen med din lektiehjælper. Oppe i højre hjørne klikker jeg på Del og får en række muligheder frem. Her klikker jeg på Få linket til deling. I boksen, der kommer frem, sætter jeg de 2 flueben. Så klikker jeg på linket her, hvor det bliver markeret. Jeg højreklikker og trykker Kopier. Nu er linket gemt i min udklipsfolder på min computer, og jeg kan sende det til min lektiehjælper via chatten i Lektier Online eller via whiteboardet. Men først klikker jeg Gem og Luk. Som sagt går jeg nu ind på Lektier Online på whiteboardet eller i chatten og skriver linket i den her og sender det til min lektiehjælper. Lektiehjælperen kan nu tage linket og sætte det over i sin browser og få så automatisk adgang til min danske stil. Vi vender tilbage til min danske stil og venter på, at lektiehjælperen kommer online. Når lektiehjælperen er kommet på, kan vi se heroppe i højre hjørne, at der er en anonym bruger, der har visningen aktiv. Og det er vores lektiehjælper i den anden ende, som har fat i dokumentet på samme tid med os. Lektiehjælperen kan så redigere i teksten lige på samme vilkår som os. Det kan vi se ved, at hans markør er til stede på siden. Han kan for eksempel lave et linjeskift og skrive noget tekst. Lektiehjælperen kan eventuelt også markere et stykke tekst, som han eller hun finder særlig interessant, og indsætte en kommentar. Og lektiehjælperens redigering, lektiehjælperens kommentar, kan ses med det samme på vores side. Hvis du sammen med din lektiehjælper kun anvender chatten på Lektier Online, er der også en chat til rådighed inde på Google Docs. Hvis du klikker heroppe, kan du se, at du kan skrive herinde. Jeg kan skrive hej lektiehjælper, og lektiehjælperen kan så skrive tilbage til mig. Hej Danny. Det er en god stil, du har skrevet. Hvad kan jeg hjælpe med, spørger lektiehjælperen. Og så kan vi fortsætte vores dialog her. Når du er færdig med at få lektiehjælp, kan du lukke chatten ned igen og gemme dit dokument, hvis det ikke allerede er automatisk gemt. Du kan arbejde videre på dokumentet, rette i det og skrive din stil færdig her på Google Docs, eller du kan vælge at gå over under filer og downloade til din egen computer som en Word-fil. Jeg har nu gennemgået kort, hvordan du ved hjælp af Google Docs kan dele dokumenter med en lektiehjælper fra Lektier Online.
Hvis du synes, Google Docs er et godt værktøj, så vil jeg gerne opfordre dig til at klikke lidt rundt og undersøge de mange funktioner, som jeg ikke har vist. Se eventuelt også Lektie Onlines videoer om, hvordan du bruger Excel og regneark i Google Docs. Jeg siger tak for nu. Vi ses til lektiehjælp på Lektie Online.